Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Så blev det fredag den 23. december, og det betyder også, at det her er næsten den sidste video i den her julekalender, jeg laver frem mod juleaften, som jo allerede er i morgen. Men i hvert fald en hurtig video i dag, jeg tænker, at det bliver simpelthen et tilbageblik på det sidste, jeg filmede i år. Det sidste var godt nok, de her to kæmpe vindbølger ude at filme ude i Hanstholm for et par dage siden. Men det sidste fra landbruget tænkte jeg lige vil kigge tilbage på her, og det var endnu en gang den her Rupa Panda rugeoptager, som jeg var ude at filme ude i rugemarken. Og jeg har faktisk set de her videoer et par gange. Jeg har lagt to videoer op af den. Jeg har også kigget tilbage på den første gang, jeg var ude at filme den her i oktober måned. Og så var jeg ude at filme den igen. Jeg ved ikke, det var slut november, så ikke engang en måned siden jeg var ude at filme den her Europa-optager, ude at tage roer op. Men lad os smutte en måned tilbage i tiden, og så lad os kigge på den her roer-optager ude i marken. Så filmer jeg lidt fra jorden her, lidt op fra dronen af, og så synes jeg, at så vender jeg lige retur her i løbet af sidste videoen for lige at opsummere. Så lad os hoppe tilbage til den her kæmpe roer-optager i aktion. Så fik vi set den her roer-optager ude i marken, ud at tage nogle roer op. Og igen, som jeg også sagde i den sidste video, hvor jeg kiggede tilbage på den her proces her, så synes jeg, at det er mega fedt, så stor den her maskine her, den egentlig kan være. Og den tager bare de her roer her, den tager toppen også. Her skulle de så ikke bruge toppene, så de blev egentlig bare smadret selvfølgelig, og så tog de egentlig kun roerne op. Roerne blev så vasket hjemme på pladsen, hvor de kom op i sådan et stort vaskeanlæg, og så blev de kørt med lastbiler ud til biogasanlæg, hvor de så skal bruges i produktionen derude. Jeg fik ikke filmet den her proces her med vaskeanlæg, fordi det var simpelthen gået i stykker, da jeg kom hen på pladsen, og så skulle de egentlig først køre dagen efter. Der havde jeg bare ikke tid til at komme ud og tjekke det ud, men i hvert fald så synes jeg stadigvæk, at det er ret fedt at se den her maskine i aktion, og det tror jeg også, at Rugerhøsten næste år, om et år, vil også være noget af det, som jeg kommer til at filme. Men i hvert fald, det er videoen for i dag, fredag aften. Endnu en gang tak, fordi I ser med i den her video. Og så ses vi i morgen til den sidste video i den her julekalender. Og så vil jeg bare sige god aften til jer derude. Hej.